det er altså rigtig sejt. Derfor skal man lige være lidt forsigtig. Det skal man have op i sit skygger. Og den sidste del, der er vi også lidt farlige, men det handler om koldt vand. Og når koldt vand, som er 100 grader, møder flydende nitrogen, som er næsten minus 200 grader, så får man altså en sky. Og når skyen har været der, så er klimashowet slut, og så siger jeg mange tak for i dag. Og hvis man gerne vil høre, hvordan en rigtig sky bliver lavet, så kan man komme herop bagefter. Er I klar? Skal vi tage ned? Ja.